Velkommen til FriMoney. Din økonomicoach er Sandy Lee Mondrup. Velkommen til denne video omkring økonomisk intelligens. Jeg blev inspireret til at tale lidt omkring økonomisk intelligens på grund af, at det er jul. Og jeg hørte, at der var mange mennesker her i Danmark, som havde problemer med at få pengene til at slå til her i julen. Og jeg tænker, at det skyldes, at de ikke har, opnået den forståelse af økonomi, og de heller ikke har bevidsthed omkring, at man skal være økonomisk intelligent, og hvad økonomisk intelligens egentlig er. Så det vil jeg dykke ned i den her video omkring. Ja, så er jeg kommet op til skærmen, og her vil jeg fortælle jer omkring de her 5 intelligenser, som man plejer at inddele økonomisk intelligens i. Og det første, det er det her med, at du skal increase dine penge. Og hvordan forøger man så sine penge? Jamen altså, normalt, så vil rigtig mange mennesker jo bare gå ud og få et nyt job, eller de vil få et ekstra job. Men det er ikke lige det, som man plejer at tænke over her. Det her med at increase din indtjening, det betyder, at du faktisk skal prøve at se, om du kan for eksempel få dine penge til at vokse ved, at du for eksempel laver nogle gode investeringer. Det kan også være, at du rigtig gerne vil, eller du kan lege værelse ud i din villa, eller du kan lege din bil ud, din cykel. Altså, det er det her med, at du skal prøve at få flere penge, at få flere indkomster. Det kan også være, at du opstarter en YouTube-kanal. Den kan man måske også komme til at tjene penge på et tidspunkt. Og så det her med, at du skal beskytte, at din penge på hånden, kan man sige. Der er så mange mennesker, som gerne vil have fat i lige præcis dine penge. Og det skal de jo ikke. Når du er ude at shoppe for eksempel, så skal du ikke gå rundt og købe en masse ting, du ikke har brug for eksempel. Eller du skal ikke gå ind og bestille en dyrsk vin, når du er ude at spise. Det skal også være skattemæssigt. For eksempel nu er der jo nu er det snart den 1. januar. Det betyder, at vi går ind i et nyt år. Og derfor er det også vigtigt, at du, hvis du for eksempel har aktier, at du sådan er smart omkring at få balanceret, så at hvis du for eksempel har haft mange aktieindtægter, men du for eksempel også har nogle aktier, som det ikke er gået så godt med, så se ud af dem, så at du netop får et fradrag for de tab. Og så kommer vi ned til budget her. Det er også vigtigt, at du laver et budget. Og hvorfor er det vigtigt at lave et budget? Det er fordi, et budget, det styrer du efter. Du bliver nødt til at styre efter, jamen, hvor mange indtægter har jeg, og hvad har jeg af omkostninger. Og det bruger man jo et budget til. Du har selv det i luksusfælden, at du har dine faste udgifter, og det er sådan noget som husleje for eksempel, og det er el og vand og varme, og det er forsikringer, og din A-kasse, og fagforening, og så har du transport for eksempel. Det kan man så diskutere, om det er en fast udgift, eller om der er en variabel udgift. Altså, du skal jo køre, for eksempel til fra arbejde, men der er jo måske nogle, nogle fritidskøreture, som du kan skære fra. Og ellers så findes der jo også det, som man siger, at du bare har som forbrug derudover.
Du har jo et madforbrug, men derudover har du jo også nogle penge, som du bruger til frisør og til at gå til tandlæge og til medicin. Man kan sige, at medicin er altså også en fast udgift, hvis det er noget, som du har fast hver måned. Men det vigtige er, at du får lagt det her budget. Og der er rigtig mange gode budgetskabeloner. Du kan også finde en i din bank sikkert. De har tit også en netop i netbanken. Og så er det her, som er gearing. Det er gearing på dansk. Gearing betyder, at du skal sikre dig, eller du får mest muligt ud af andre folks penge, kan man sige. Det er for eksempel, hvis du netop har sådan en lejlighed eller et hus, og du for eksempel har et realkreditlån, som er billigt. Du har måske optaget det for nogle år siden. Så i stedet for at betale dit lån ud, så kan du sørge for at geare din økonomi. Det vil sige, at du kan få flere penge ved, for eksempel hvis du så investerer i nogle aktiver. Det kan være i en ejendom, eller det kan være, at du investerer i nogle aktier eller obligationer. Eller du for eksempel, hvis du ved en masse omkring vin, så kan du købe nogle investeringsvine. Så man skal tænke på det her som gearing. Jeg ved, at i mange virksomheder bruger man rigtig meget med gearing, netop for at få vækstet sin virksomhed, og for at man får optimeret sin virksomhed mest muligt økonomisk. Og det er samme tankegang, man faktisk også kan bruge i sin private økonomi. Også det her, nummer 5, den 5. og sidste økonomiske intelligens, det er det her med, at du simpelthen bliver nødt til at forbedre dig, improve. Du bliver nødt til at blive dygtigere. Du bliver nødt til at blive dygtigere på hvordan du for eksempel beskytter dine penge, eller du får flere penge. Det bliver du simpelthen nødt til at blive dygtigere på. Du bliver nødt til at uddanne dig bedre, sådan rent finansielt, og få et, hvad kan man sige, måske også et bedre mindset. Man kan sige, at der er rigtig mange mennesker i Danmark, som for eksempel, eller i hele verden, som ikke uddanner sig, og netop ikke ved så meget omkring penge og økonomi. Og det her med penge, det er lidt ligesom et spil. Men man kan sige, hvis du for eksempel går til tennis, så hyrer du en tennistræner til, at du bliver bedre til tennis. Og det er faktisk også det, som man kan her med økonomi, med de her økonomiske intelligenser. Fordi du bliver nødt til at blive mere bevidst omkring, hvordan spiller jeg det her money game, hvordan det her pengespil, som du bliver nødt til at være med i. Det påtvinger samfundet der jo. Og derfor bliver du nødt til at lære, at du bliver nødt til at lære regelsæt omkring det, og for at optimere din egen økonomi. Så derfor er det vigtigt, at du hele tiden uddanner dig og bliver bedre inden for økonomi. Og altså et eksempel er også med bitcoins. Der er rigtig mange mennesker, som har tabt de har både vundet rigtig meget på bitcoins, men der er også mange mennesker, som har tabt på bitcoins. Så kan du selvfølgelig være heldig, at du tjener en masse penge på kort bane, men det vigtigste er faktisk, at du bliver klogere selv omkring, hvordan du bliver økonomisk intelligent. Så det er de 5 intelligenser, som er inden for økonomi. Jeg håber, du fik noget ud af at se det her, at det fik nogle refleksioner i gang.
Jeg synes i hvert fald, at det er vigtigt, at du tænker over, hvordan du bliver mere økonomisk intelligent. Og så vil jeg ellers bare ønske en god jul.